Jeg synes, det er vigtigt at være medlem af håndboldspillerforeningen, fordi de er en kæmpe hjælp i mange situationer, hvis man kommer ind enten i nogle problemer, eller også skal have hjælp med uddannelse osv. Får man en skade, og de er også utrolig meget hjælpelige med at køre en arbejdskasse. Personligt har jeg selv fået hjælp af håndboldspillerforeningen i forbindelse med en forsikringssag, som de har kørt, hvor man bare sætter dem i gang med det, og så kører det ellers bare på skinner. Og det er en kæmpe hjælp i en proces, som godt kan være lidt kringlet. Jeg synes, at samspillet mellem mig og håndboldspillerforeningen har været rigtig godt i de situationer, hvor jeg har haft kontakt med dem, og jeg synes, der har været en rigtig god højt serviceniveau, og bliver altid svaret tilbage lynhurtigt og med god kvalitet, så det har været super. Jeg vil helt klart anbefale håndboldspillerforeningen til alle håndboldspillere, der spiller professionel håndbold. Det er kæmpe hjælp i mange situationer, og jeg tror, alle de kan få rigtig god gavn af.